Så, nu er vi ved at lade saltfisk af her. Se. Nu er vi ved at lade 24 tons saltfisk af. Amigos, ¿cómo andas? Bello! Ja, se. Se. Det er så indehaven af bæksen hernede i Napoli. Se. Der ligger så nogle af de der saltfisk, vi lige har læsset der. Se. Han har en stor lag herinde, han gerne vil vise frem. Der ligger saltfisk for mange penge her. Her er en rum herinde, der tør han dem op ind i sådan nogle store kar her med vand. Aqua. Stockfisk. Det er stokfisk, siger de. Så det er godt nok. Her ser vi så chefen for firmaet. Han står hernede. Og det er alle deres medhjælper. Han er godt. Come ti bucano? Avvicinato! Va, buono! Sì. Det er nogle forvildede mennesker hernede. Som I ser her, så er det fandme en lille indgang, jeg skal ind af her. De er i fuld gang med at losse herover. Jeg har en helvedes bøvl med at bakke ind her frem og tilbage, for jeg skulle lidt mere sådan til venstre med trailer. Og det var fandme godt nok lige til det, men nu holder den i hvert fald, som den skal. Point. Okay, Capo! Look at me on the light.